Det bliver vildt fedt. Nu skal vi nemlig lige have prøvet det af. Vi har vores parkeringsplads herovre med bilerne, hvor der kan holde 10 biler. Og så skal vi have flyttet dem over på en anden parkeringsplads. De er så heldige. De har fået billetter. Tankegangen i samarbejde med Green Drive Thinking om det her projekt, hvor vi skal flytte nogle folk fra A til B ved brug af færreste mulige ressourcer, det er jo sådan set, det her kunne jo være et tænkt eksempel fra skoledelen allerede nede i indskolingen eller i mellemtrinnet, at man flytter 10 biler fra den ene parkeringsplads, men over til en anden parkeringsplads, hvor der kun er plads til 6 biler. Så vi skal have nogen til at køre sammen i de her biler. Hvor mange biler er der plads til? Altså, hvad holder en derinde også? Det er nemlig rigtigt. Hvor mange mennesker sidder der i hver køretøj? Der sidder en i hver. Der sidder kun en i hver. Kunne man have gjort noget anderledes her? Ja. Hvad kunne man have gjort? De kunne have kørt sammen. Nu er det så meningen, at når man kommer op i de større klasser, at man så skal lave nogle opgaver, eksempelvis i matematik. Det kunne være distancen fra parkeringsplads 1 til 2. 7. til 9. klasse, der kunne man gå ind og undersøge på, hvor meget CO2 hver enkelt bil udleder, hvad det betyder for miljøet. Hej, vi støtter Green Drive Thinking.